Hej. Hej, velkommen i det nye. Det nye myslihule. Nu er det slut med den gamle. Du er for lille til mig. Fordi nu er vi røgnet op på 500 likes. Så nu går det stærkt. Nu er der sgu fart på. Så. Ja, nyt og større. Eller, det er bedre. Nu er det bedre. Jeg bor ikke alene jo nu. Jeg har flyttet sammen med den eneste rigtige i mit liv for mig. I mit liv med mig. De eneste to, der hænger sammen til sammen i mit liv. En og en giver to. Så for nu af, der er det mig og Monica. Men er I klar over, hvilken dag det er i dag? Kan I gætte det? Det er tirsdag. På tirsdag. Eller det er tirsdag. Det er tirsdag. Men det er også en anden dag. Det er faktisk i dag præcis 81 år siden, at nylon blev opfundet. Hey. Men det er også noget andet. Noget større. Noget nyere. Noget mere end det. Mere. Det er... Mysliggyngens fødselsdag. Det er Mysliggyngens fødselsdag. Han er så god til at pifte. Og i den anden så vil jeg gerne have langt og mørkt hår og udleve min livslange drøm om at blive den flotteste James Bond. Roger Moore. Det er lige lidt længere. Men jeg vil også gerne give en gave. Giv en gave. Giv jer sgu en gave. Stik mig en gave. Stik dig en gave. Stik jer en gave. Hvad har vi? Tun i vand. Hey, du har tun. Eller du kan, I kan få nogle... Nej. Nogle 5 dyrekort, som åbenbart der er blevet forglemt under dyrekortsfilmen. Så dem kunne I godt få. I kan godt få en bobpind, hvis I nu har et bobbord. 2 bobpinde. I havde 2 pinde, så kan man til at ligge ned og rulle den ene bobstang i stykker. Som man jo gør. Og så tænke, at jeg gemmer sgu den ene bobstav. Det kan jo være, at jeg kan vinde. Det kan jo være, at der kommer en konkurrence, hvor man kan vinde en ekstra kø. Eller hvis man kan simpelthen vinde en... Det kan sgu være, at jeg beholder dem her selv. Gud, hvad en jord i. Ja. Så løber det gå af. Hyæ. Tantel. Valros. Biæder. Firben. Nej, det er et følekort. Du må mærke. Ja, det er et firben. Og en ørkenlos. Nyfødte ørkenloskillinger holder deres øjne åbne inden for de første 4-8 dage. Hold da kæft. I 8 dage uden at blinke. Hvorfor fanden er det ikke spjælkort? Når de åbner deres øjne inden... Nå, jamen det er lige meget. Søhed, stinkdyr, puma, vips, havskildpadde, bjørn, hængefedt, lammegrib. Hvad helvede er en lammegrib? Lammegriben bliver nogle gange sammenlignet med chakalen. Det er sgu en chakal, der står derovre. Ah, det er sgu en lammegrib. Bjørn, pelikan, vaskebjørn, stinktage. Altså, jeg tror ikke, den er her imellem. Jeg tror ikke, den er her imellem. Jeg tror ikke, den er lavet. De lyver. Er den herovre? Den er her. Jeg tror ikke, den findes. Jeg tror, den findes. Jeg glemmer op. Helvede, nu pakker jeg jo gaven op. Jeg finder på en bedre gave. Der kommer en bedre gave. Større gave. Jeg finder noget. Jeg har en bedre gave. Jeg har den ikke endnu. Jeg får den. Den kommer snart. Så jeg udlodder snart en mysliggyngen to års konkurrence. Jubilæumskonkurrence. Hvis du godt kan lide god musik og virkelig ulækre toiletter, så følg med. Kommer der en præmie op. Snart. Og tit. Så gør det. Der er ikke mere nu så. Hej så. Hej. Ved du, hvad en lammegrib er, Monica? Jeg troede også, det var en sakal.